Villads fra Valby sover hos Mads. Er der noget, Villads fra Valby elsker, så er det altså små, søde dyr. Derfor så sagde han også med det samme ja, da Mads han spurgte ham, om han havde lyst til at komme hjem og se hans nye marsvin. Det var weekend, og derfor foreslog Mads' mor, at Villads kunne blive på en soveaftale hos Mads om natten. Det havde Villads aldrig prøvet før, men han ville gerne prøve det. Mads havde en ekstra madras, som kunne ligge på gulvet ved siden af hans seng, og Villads' far pakkede Villads' dyne og hovedpude og nattøj og tandbørste. Vil du også have en bamse med, Villads? Spurgte far. Men det synes Villads ikke var nødvendigt, nu når der var 2 rigtige marsvin. Og du lover at høre efter, hvad Mads' forældre siger, ikke? Sagde far. Og det lovede Villads. Marsvinene hed Nulle og Nolle, og de var virkelig tamme. Når man kom over til deres bur, så sagde de sådan nogle små, sjove lyde og sad og kiggede op, som om de gerne ville kæles for eller have et stykke gulerod. Det er fordi, vi har brugt rigtig lang tid på at gøre dem tamme i ferien, forklarede Mads. Først var de hele tiden bange, men nu har jeg givet dem så mange godbidder, at de ved, at jeg er sød. Og må jeg også prøve at give dem noget? Spurgte Villads. For han ville jo også gerne have, at marsvinene skulle vide, at han var sød. Mads og Villads gik ud i haven og rev noget græs af til Nulle og Nolle. Bagefter hjalp Mads' mor dem med at klippe en gren af æbletræet, fordi det var godt for marsvinenes tænder at gnave i grene, sagde hun. Nulle og Nolle udstødte nogle virkelig høje lyde, da de så græsset, og Villads blev helt forskrækket. Jamen, det er bare fordi, de er glade, sagde Mads, og Villads fik lov til at lægge græsset og æblegrenen ned i buret. Nu hvor Nulle og Nolle havde set, at Villads også var sød, kunne han rigtig godt tænke sig at prøve at holde en af dem. Mads viste ham, hvordan man skulle løfte marsvinene meget forsigtigt op, og de satte sig på Mads' seng med hver deres marsvin på skødet. Villads følte sig helt varm indeni, når han ædede Nulle. Den var så blød og sød og sagde hele tiden wit, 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 på en måde, så det lød, som om den rigtig godt kunne lide ham. Skal vi ikke lave en lille hule til dem i sengen, foreslog Villads. Men Mads sagde, at han ikke måtte have marsvinene i sengen for sin mor, kun på skødet. Det var Villads lidt ærgerlig over, fordi han havde håbet, at han kunne få lov til at sove med et marsvin i sengen, ligesom en levende bamse. Til aftensmad havde Mads' far og mor lavet noget, der hed one pot pasta. Det havde Villads aldrig hørt om, men Mads sagde, at det var hans livret, så Villads prøvede forsigtigt at smage på det. Udbrød han overrasket. Det smager godt. Det ville han også prøve at få sin far og mor til at lave derhjemme. Da de havde spist, legede Villads og Mads med nogle ridefigurer, som Mads havde virkelig mange af. De byggede en hel verden, som gik fra sengen og ind under Mads' skrivebord og videre over til vinduet. Ridderne udkæmpede et slag og mødte nogle elvere i skoven, og der var også noget med en drage. Mads han foreslog, at de gjorde dragen tam, i stedet for at slå den ihjel. Og det synes Villads var en rigtig god idé. Og nu havde han jo også lært, at man bare skulle bruge masser af godbidder. Da de havde ryddet hele den store ridderverden op igen, hjalp Mads' mor dem med at bære ekstra madrassen ind på værelset og redde seng til Villads på gulvet ved siden af Mads' seng. De børstede tænder sammen og tog nattøj på, og så kom Mads' far og mor begge to ind og sagde godnat. Men Villads og Mads havde slet ikke lyst til at sove. Selvom Mads' mor havde slukket lyset, blev de liggende længe og viskede til hinanden og fnisede under dynerne. En gang imellem kom Mads' mor ind og sagde, at nu skulle de altså være stille og lægge sig til at sove. Men så snart hun lukkede døren igen, sagde Mads en pruttelyd, der fik Villads til at grine, og så begyndte de at hviske igen. Til sidst endte det alligevel med, at Mads faldt i søvn. Villads kunne høre ham trække vejret tungt oppe i sengen. Sover du? Hviskede han, men Mads svarede ikke. Heller ikke, da Villads lavede en høj pruttelyd for at få ham til at grine. Så vendte Villads sig om på siden og forsøgte også at falde i søvn. Men det var svært. Der kom alt for meget lys ind gennem gardinet, og ude på gaden kunne man høre en bus køre forbi. Lidt efter begyndte Nulle og Nolle også at larme i deres bur. De puslede rundt i høet og sagde deres små, søde marsvinlyde, og pludselig løb de rundt i sådan nogle runder i buret. Villads satte sig op for at se, hvad det var, de lavede. Straks kom begge marsvin hen og kiggede op på ham, som om, at nu ville de have godbidder. Jeg har ikke nogen godbidder, hviskede Villads. Så stak han hånden ned og ædede dem lidt. Og Nulle og Nolle sagde en masse lyde
og begyndte igen at pusle rundt i buret. Kan I heller ikke sove? Spurgte Vilas. Wit, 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 svarede marsvinene og så op på ham med helt vågne øjne. Vilas tænkte sig lidt om. Når han nu ikke kunne sove, og Nulle og Nolle heller ikke kunne sove, så var det vel okay, at han kælede lidt med dem. Han havde jo lært, hvordan man løftede dem op af buret. Meget forsigtigt løftede han først Nolle, og så løftede han Nulle op af buret og lagde dem på madrassen. Mads havde jo godt nok sagt, at marsvinene ikke måtte være i sengen, men madrassen var jo heller ikke nogen rigtig seng. Det var bare en madras. Vilas lagde sig forsigtigt ned og trak dynen lidt hen over dem. Det syntes Nulle og Nolle var virkelig hyggeligt. De puslede rundt ved siden af ham og sagde deres allersødeste lyde. Og Vilas kunne mærke, hvor glad og varm han blev indeni over, at de godt kunne lide ham. Den næste morgen vågnede Vilas og Mads ved nogle høje lyde over fra det ene hjørne af Mads' værelse. Rich, sagde det. Rich, rats, rich. Vilas han satte sig forvirret op på sin madras. Han kunne slet ikke huske, at han var faldet i søvn. Hov, sagde Mads og gned sig i øjnene. Hvad er det for en lyd? De kravlede begge to ned i fodenden af deres senge og stirrede over i det hjørne, hvor lyden kom fra. Over i hjørnet lå Mads' Anders Sand-blade, og ved siden af bladene sad Nulle og Nolle og rev siderne i stykker og gumlede på dem. Hey, udbrød Mads. Det må I ikke. Han skyndte sig ud af sengen og løftede marsvinene op i buret. Hvordan er de sluppet ud? Spurgte han. Vilas trak på skuldrene. I det samme mærkede han noget lidt vådt på sin natbluse. Han kiggede ned og så, at der var flere våde pletter på hans madras. Der var også en masse marsvinlorte. Nogle af dem var endda tværet ud, som om han havde ligget og sovet ovenpå dem. Jeg vil bare nusse lidt med Nulle og Nolle, forklarede han. Men nu tror jeg måske, de har tisset i min seng. Ja, Mads nikkede. Og de har også lavet lort, sagde han og pegede på de udtværede lorte. Og det er derfor, min far og mor ikke vil have, at man tager dem op i sengen. Vilas fik ikke sådan rigtig skæld ud, fordi han var jo gæst. Men Mads' forældre virkede en lille smule irriteret over alt det marsvin-tis på madrassen. Det kan være, at Vilas han skal have et bad, når han kommer hjem, sagde Mads' mor, da Vilas' far kom for at hente ham. Og der er vist også kommet marsvin-tis på hans nattøj. Vilas han skyndte sig at trække sin far med ud af Mads' hus, inden de voksne begyndte at snakke om, at det var fordi han havde gjort noget, han ikke måtte. Vi fik one-pot pasta til aftensmad, sagde Vilas i stedet for. Kan vi ikke også prøve at lave det derhjemme?